Jeg er opvokset i en ret spirituel familie, og har altid haft en ret stor interesse for det åndelige. Men er opvokset hos en mor, som var meget inde i New Age. Og jeg var en del af kirken i et halvt års tid. Men konflikten inde i mit hoved blev simpelthen for voldsom. Og til sidst så kunne jeg bare ikke mere. Så jeg flygtede. Jeg sagde tak og farvel. Og jeg svor, at jeg aldrig ville vende tilbage, fordi det var for hårdt. I sommer havde jeg en snak med min bedste veninde, og vi begyndte at tale om igen, hvad vi troede på. Og jeg spørger hende om, hvordan ved du, at du kender Gud, at du kender sandheden? Og hun satte sig over for mig, og hun stirrede mig ind i øjnene, og med en utrolig sikkerhed, og med en utrolig fred, sagde hun, jamen hun kender sandheden, hun kender Gud, hun ved det. Og det gjorde helt ondt indeni, det var provokerende. Og det gjorde noget inde i mig, som fik mig til at indse, at okay, jamen hun ved det, så vil jeg også gerne vide det. Jeg vil gerne vide, hvem Gud er. Jeg vil ikke gå rundt og være usikker. Jeg vil ikke leve forkert. Så på det tidspunkt så bad jeg Gud om at fortælle mig, hvem han er. Jeg åbnede mig bare op og sagde, altså hvem end du er, så vis mig det. Men mens jeg siger det her, så hører jeg en stemme inde i mig, der griner. Sådan en latter, som er utrolig varm og overbærende og kærlig. Utrolig kærlig. Men det var først om søndag aften, at jeg lå og tillod mig selv at tænke lidt på det. Og på det her tidspunkt, så ser jeg Jesus. Og jeg ser hans varme og hans kærlighed. Efter min åbenbaring af Jesus, og efter jeg vendte tilbage til kirken, der indså jeg, at jeg egentlig ikke vidste helt, hvem jeg nu var. Hvem jeg var i Jesus. Jeg vidste, at den gamle Natalie var død, og at en ny var kommet til live i Jesus. Men jeg er ikke opvokset i en kristen familie, og ingen i min familie er kristne. Så der var ikke rigtig nogen derhjemme, jeg kunne støtte mig op af eller spørge til råds. Jeg overvejede om, hvorvidt jeg skulle starte på bibelskolen. Og jeg startede så på bibelskolen 14 dage senere end de andre. Jeg vidste også bare, at jeg var der, hvor jeg skulle være. Og selvom det var overvældende, og selvom det var meget at tage ind, så var det utrolig fantastisk. I starten var jeg meget sådan... Jeg var lidt frustreret, fordi jeg ville gerne vide alting. Og jeg ville gerne vide det nu. Og jeg ville egentlig ikke igennem processen, men jeg ville bare gerne have alle åbenbaringerne og al viden. Så jeg kunne bare være klar til at gå ud og tjene Gud og hjælpe med at få folk hjem til ham. Og bare være en ambassadør for ham. Jeg synes, det er nogle utrolig kompetente lærere, vi har. Og nogle lærere, som virkelig brænder for Gud og for Jesus. Og man har ikke lyst til at misse bare en dag, fordi det er så spændende. Og selvom man nogle dage kan være virkelig trætte, så har man ikke lyst til at blive væk. Og det er en kæmpe ære og et kæmpe privilegium. Jeg kunne gå på Impact School of Revival
Og jeg synes, vi bliver klædt på. Vi bliver virkelig klædt på til at kunne gå ud i verden og fortælle, hvem Gud er. Jeg er utrolig glad for det fundament, den her skole giver. Ja. Så kom og gå på bibelskolen.